gider altså ikke ind. Kan vi ikke gå ud igen? Kom nu, så betaler jeg den næste donut. Kommer du med her, Magnus? Nu skal vi lige have kigget på sagerne her, ikke også? Ah, har du ikke en elevator? Nej. Frisk løb ned ad trappen nu. Ja, det er super sundt. Ej, jeg kan altså ikke sige. Altså, det er kraftedet ikke fair. Jeg synes, det er dårlig stil, at du gør sådan her mod mig, når jeg prøver bare at tjene lidt penge, fordi der er ikke nogen, der vil ansætte mig. Altså. Og jeg har faktisk hørt, at skraldefolkene, de tager folk ind, som har en plettet straffeattest, for netop at røde brød på... Ja, okay, hør her. Sidst jeg var skraldemand, ikke? Der kørte chefen mig ned, fordi han synes, jeg var træls. Nå, ja, men der er vist kommet en ny ledelse. Eller bakket ind i mig, eller hvad fuck du vil sige. Altså, jeg synes bare ikke, at det er særligt okay, du giver mig en bøde på 100.000, når jeg er så villig at komme ned og græde foran dine arme og sådan noget, og prøve at bare være et kram, og så smider du mig direkte til holdene. Du giver mig ikke en sele på ind i bilen. Næsten 200.000, Magnus. Det er 196.000, Magnus. Det er mange penge. Det er godt klar over. Altså, har du haft matematik, eller hvad? Ved du godt, man runder op og ikke ned? Jeg siger ikke 190.000 i bøde, jeg siger 200.000, fordi der er kun 4.000 forskel for helvede. Men det kan vi stå og diskutere herfra og så til juleaften. Ja, så lad os gøre det. Så får jeg da ikke nogen bøde for helvede. Så kan det være, at du dør alderdom først. Men Magnus, jeg får skrevet den her færdig, og det der så kommer til at ske, det er... Jeg kan mærke mit hjerte. Jeg ved... Rolig nu, Magnus. Jeg har diabetes type 3. Skal du have noget sukker? Magnus, er du okay? Magnus, jeg er fat i en læge. Magnus, kan du høre mig? Hallo? Ja. Magnus, jeg løber op og finder en æblejuice til dig. Ja, du er fin. Vi roller flere. Fanden var det? Ja. Så sug her, Magnus. Sug. Kan du høre, Magnus? Har du noget klikmix? Kan du høre mig? Har du noget klikmix, måske? Noget klikmix? Nej, jeg tror, vi har noget metatormix. Ja. Jamen, det er, man kan sige, du har lige fået sukkerniveauet op her med den æblejuice her, ikke? Vi havde sgu ikke noget appelsinjuice, Magnus. Jeg havde æblejuice. Klikmix. Og men man kan sige, æblejuicen reddede dig lige, ikke også? Så helt skidt af æblejuice, ikke, kan man sige. Det er jo godt for noget, til synligheden. Ej, til sunden. Hvad med en milkshake? Har du måske det? Nej, det har jeg ikke. Men jeg skal jo høre, Magnus, der er nogle læger på vej, der lige skal tilse dig efter det styrt der, ikke også? Goddag. Goddag. Vi har en anhold, der faldet om i forbindelse med noget type 2-diabetes, noget han at sige. Jeg har fået ham op ved at give ham lidt æblejuice. Hej, Magnus. Han slog mig med kæben. Ah, Magnus, nu må du holde op, du. Jeg har kæmpe blot mærket hatten. Nå, Magnus. Au, han slog mig rigtig hårdt. Magnus, har du ondt i panden? Ja, han slog mig med kæben. Magnus, jeg kunne høre et ordentligt brag, da jeg gik herind. Hvad? Ej, det kunne jeg sgu da din kæmpe, men du slog mig med. Har du noget med psykologer på arbejde? Jeg tror, jeg får en hjernerystelse. Jeg ved ikke, hvor stabil Magnus han er lige i øjeblikket, du. Nej, det ser lidt specielt ud, det her. Jeg tænker mig lige igennem. Han slog mig med kæmpen. Nej, Magnus, det gjorde jeg ikke, du. Han har også taget en tjenestepistol på munden på mig. Magnus. Jeg har fået en dårlig æblejuice. Ja, jeg har lige givet ham en æblejuice. Hans blodsukker var lavt. Det var derfor, han faldt op. Alt mit diabetesmedicin, det ligger i bilen. Og jeg tager den fra mig. Og når jeg tager mit kørekort, så kan jeg ikke hente bilen mere. Og jeg ved ikke, hvor lang tid jeg får taget det. Magnus, og så slår han mig med kæmpen bagefter. Og jeg gav mig ikke sikker på sådan noget. Og bare kaste mig ind i bilen. Magnus. Og smager mig ud bagefter, så jeg ramte. Altså, du ved det der, vi tager det bilen i hovedet. Magnus, jeg kan ikke gøre noget ved folk med noget... Så derfor... Det skulle da have personen med hovedet, min kæft fra helvede. Men jeg kan jo ikke gøre noget ved det. Ja. Spørgsmålet om han skal på psykiatrisk afdeling til afsoning eller almindelig... Det er faktisk udmærket blodtryk for en lettere overvægtig mand, Magnus. Ja. Jeg er ikke overvægtig, jeg vejer bare lidt mere fra helvede. Det skal du faktisk sætte for. Så der er ikke så meget at komme efter, end at vi tager psykolog. Altså, jeg gider overhovedet ikke det her. Jeg gider ikke være en del af det her
pisse, jeg havde det her lortet samfund. Jeg er tilbage ved dig lige om lidt, Magnus, ikke også? Så kører vi afsted op til syg, ikke også? Så kan du få den hjælp, du har brug for, ikke også? Jeg er ikke psykopat, du slår mig med en kæm. Jeg sagde lettere overvægtig. Jeg sagde endda, det var et rigtig pænt blodtryk, jeg havde, for det var lettere overvægtig. Han bliver ved med at brillere. Ja, din gamle nar. Det er fed roleplay, det her. Det er sådan noget roleplay, der er sjovt. Altså, jeg vil slutte din hvis du bare ikke... Så er det ikke sådan, det fungerer, Magnus. Nå, Magnus, når du er færdig med afsonen deroppe, så har du 3 år til at betale bødeforlægget. Du har alt for mange penge. Altså, jeg ejer ikke engang de penge, altså. Og du er så ond, og du sidder og siger, du vil give mig rabat, og så giver du mig rabat på 10.000 kun. Magnus, har du siddet lige og vendt rundt en gang? Nej. Så lige kom hen hertil. Nej. Og nu skal du ikke blive mere besværlig, end som så, vel? Ved du hvad? Hvad så? Fuck dig. Magnus, nu gider jeg ikke at høre på det her mere, ikke også? Nu vender du dig lige rundt, ikke også? Altså, hvad kan man altså sige? Jeg må gå nu. Magnus, hvis ikke du vender dig rundt nu, så bliver jeg nødt til at give dig strøm, og det vil jeg meget nødig gøre, ikke også? Ja, det er jo ikke noget modstand. Jeg er ikke en far for dit liv, så du kan ikke give mig noget strøm, mand. Er du sød lige at vende rundt? Taber! Vend dig rundt. Sætter man ned på jorden. Ja. Det kan du også. Jeg kan ikke komme ind, når du sidder lige foran døren, Magnus. Du skal have et par håndjern på. Er det en hensyn til at fed igen? Magnus, er du sød lige at rykke dig tilbage engang? Fucking hensyn til at fed hele tiden. Så stiller du dig bare lige op langs væggen der, og så hænderne op over hovedet. Er du sikker det med det her med hænderne? Ja. Føler mig ikke helt tryg. Sådan der, de er over hovedet nu. Godt, Magnus. Får du lige et par håndjern på engang? Sådan der. Stram, au, for helvede. Ja, jeg løsner dem lige lidt her. Åh, den er lidt mere behagelig. Nej, hvor er det der med det her stof på? Det er ikke. Dem med stof der, det er lidt anden afdeling, kan man sige. Hvorfor skal du have rusty, jeg har dem så? Har du rusty dem? Dem med pels? Ja. Det er meget fancy. Men nu skal du høre, Magnus, det der kommer til at ske, det er, at vi ankommer op på afdeling O, op ved cellen, ikke også? Der er der en psykiater, ja, der kommer til at tage imod dig. Ja, okay. Sport. Og fuck dig, Magnus, det er fedt. Fuck dig, Rusty, du kan ikke finde ud af at køre bil. Se her, kalder mig fed igen. Kan du se, hvad fuck jeg mener? Han driller mig hele tiden. Hvad gider jeg det her pisse her? Og så kommer jeg fængsel, altså, hvad fanden tror jeg, det her er? Landsforræder af bøsserøvhuller. Så, rolig nu, Magnus. Blodtrykket, ikke også? Blodtrykket. Er det ikke den der bil, der du skulle eftersætte mig? Lige pas på hovedet, Magnus. Det er mig, jeg betjener. Ej, for helvede! Det er mig, jeg betjener. Jeg kan gøre alt, hvad fuck jeg bilder mig ind i, altså. Hvad fuck er det næste? Jeg kan også voldtage nogen af mig. Får du lige selen på, ja, Magnus? Jeg skal ikke godt voldtage nogen, så vil jeg faktisk også gerne være betjent. Klokken den er 20:56, og du er anholdt sigtet for at være fucking mongol. Du har ikke ret til at udtale dig til politiet. Alt, hvad du siger og vil, i brug mod en aktuel retssag. Du har ret til en advokat. Med staten, jeg kan ikke huske det. Ja, det er vist i USA, det der, Magnus. Nej, men det var ved at sige, Magnus, det er, at når vi kommer op på op til cellerne deroppe, så er der en psykiater, der kommer til at tage imod dig. Du skal lige over på det, der hedder afdeling O, som er til folk med specielle evner. Det vil sige, at der er folk, der kan få liv det, han? Det tror de i hvert fald ofte, de kan. Så de kan ikke få liv? Nej, altså de tror, mange af dem tror, de kan flyve, men det kan de ikke. Men det er et rigtig rart sted. Er du sikker på, at de ikke kan flyve? Ja, det er jeg rimelig sikker på. Ja, så de kører over på den rigtige side af vejen, ikke? Ja, det er 10 måneder, der har jeg taget fra min straf der, fordi du kører på den forkerte side af vejen. Altså, må jeg godt gå nu? Nej, Magnus. Nå? Jeg har lige en lille afsoning, der skal afstås først. Jamen, jeg har jo lige været fængsel for helvede. Kan du huske det? Nej. Altså, vi kan også være rigtig gode venner i stedet for at se Netflix sammen. Det er sådan, det hedder Netflix and Chill. Kom nu. Netflix and Jim? Nej, vi skulle da chill. Nej, jeg troede, du sagde Netflix and Jim. Vi to, træsto, vilde, bum bum, har du til nogen sommer os to. Vilde, ja, goddag, Hanne. Lukne, ilde, goddag, Hanne. Ja, det er Magnus, vi har her. Han, det er Magnus, vi har her. Magnus, han skal ind på... Jeg kan se noget. Jorden er væk. Grønvæsen har overtaget det hele. Så er der Magnus her, han skal ind på afdeling O, hvor han skal være i 15 måneder. Og til SM og Spanien, så tager jeg... Prøv at høre, det der... Det er en af de sjoveste. Netflix and Jim. Er I klar over, hvor svært det er at roleplay, når man bare lige ved at dø af grin? Der er en ny highlight video der, folkens. Jeg siger det bare. Netflix and Jim.